Global Højskole er en god mulighed for sådan at, jeg ved ikke om man kan sige, komme ind under huden på kulturen på en anden måde. En rigtig god blanding af at rejse og lære og få lov til at udtrykke sig selv. Man får så meget ud af det. Man lærer virkelig mange ting. Man har de her fag, som giver en den baggrundsviden, som man har brug for at forstå det her land. Det kan være alt fra bare klasseundervisning, hvor vi sidder og hører om sådan politisk situation i Afrika. Og det kan være Swahili-undervisning, eller også kan det være sådan noget helt anderledes, hvor vi laver noget kreativt. Vi kan skrive artikler, eller vi kan tage ud i området og interviewe. Det vil bare være noget helt andet at sidde hjemme i Danmark og lære om de her ting, frem for hvor vi rent faktisk kan komme ud og se det og praktisere det. Her noget langt mere er kommet til at beskæftige mig med noget kreativt og noget meget sådan, jordnært og håndgribeligt. Og det synes jeg har været en befrielse på en måde og en øjenåbner. Så har vi også tit nogle dage, der bare hedder outdoor-dage, hvor vi så tager ud og bruger det her, som vi ligesom har lært i timerne. Og også bare komme ud og se, altså, hvordan landet fungerer og virkelig kommer sådan ind under huden på det land, vi har valgt at bruge de her 4 måneder i. Jeg synes, det fedeste ved Global Højskole, det er at møde så mange forskellige mennesker fra forskellige dele af verden. Vi lidt har samme udgangspunkt med sådan den der interesse for at være en global medborger. Det vil helt klart være at være sammen med alle de mennesker, som vi nu er sammen med. Det er sjovt, og så er der mulighed for sådan at få udvidet sin horisont på rigtig mange måder. Og sidst, men absolut ikke mindst, så eventyr.